Ja, det er jo nok kommet bag på de fleste, især mig selv, hvilken virkning min video fra i går den havde. Nu har de ringet fra familiejournalen, om jeg vil være brevkasseredaktør. Hvad hedder det? Og det har jeg så takket ja til. Foreløbig bare i sager om mad og alkohol og cigaretter og hvordan man slipper af med sit overforbrug af disse stoffer og ting. Men også en kærlighedssektion, som jeg skal redigere. Øh, ja, kærligheden er jo også et af mine specialer. Så har Richard Ravnvald ringet og spurgt, om vi skulle synge sammen på en lille sang, han har lavet. Den hedder Kære lille flygtning, og den går sådan her. Kære lille flygtning, tillykke med din teltlejr. Og den venter vi os meget af, mig og Richard. Så der sker ting og sager. Ja, sådan er det at være berømt. Men jeg trives med det.